Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket, Islams sande DNA. Ifølge Mufti Hussein, så har muslimer i Danmark en udfordring, når det gælder mellemmenneskelig etik. Det fortæller han om i interviewet hos Folkekirkens migrantsamarbejde. Men lad os lige høre det fra hans egen mund. Og det der er problemet, mener jeg, blandt muslimer ofte, og nu er det sådan lidt selvkritik, vi har ikke så meget indblik i den her mellemmenneskelige etik, desværre. For vi har ikke et standardiseret studie af islam i Danmark for muslimer. Mufti Hussein erkender her, at muslimer i Danmark ikke har en særlig god forståelse for det, som han kalder for mellemmenneskelig etik. Og det er jo altid godt med lidt selvkritik. Han henviser da også til, hvad han mener problemet det ligger i, nemlig at der ikke er et standardiseret studie af islam. Og så uddyber han det sådan her. Så når muslimer ligesom bliver bevidste om, der er noget, der hedder islam, og jeg vil egentlig gerne være praktiserende, jeg vil gerne følge islam, så har vi ikke noget, altså vi har ikke en bred og mangfoldig, eller hvad skal man sige, systematisk måde at studere islam på. Folks indblik i islam, viden om islam, forståelse af islam, er utrolig forskellig. Utrolig forskellig. Muslimers forståelse af islam er altså ifølge Hussein meget forskellig, og han mener, det skyldes, der ikke er en bred og systematisk måde at studere islam på. Men hvad er det egentlig, han mener med mellemmenneskelig etik og måden at studere islam på? Vi har folk, som ikke ved, hvordan man beder, som er muslimer. Vi har folk, som ikke ved, hvordan man skal udføre den rituelle afvaskning. Vi har folk, som ikke faster, selvom de ved, man skal faste som muslim, osv. osv. Altså folk er så forskellige, som man overhovedet kan være. Når man sidder og kigger sådan en video igennem, så kan det til tider være lidt vanskeligt at skelne mellem det, der er udtryk for en egentlig holdning, og så det, der måske bare er en fortalelse. Så det, jeg siger nu, det skal altså tages med det forbehold, at Hussein måske ikke mener lige præcis det, han siger. Men det, jeg bemærker, er, at han taler om mellemmenneskelig etik, og så forklarer han det ud fra forskellene i, hvordan muslimer praktiserer ritualerne i islam. Det kunne jo godt lyde, som om ritualerne er det centrale i mellemmenneskelig etik, når det gælder islam. Men bevares. Måske tager jeg fejl her. Måske bruger han bare de her uenigheder som et eksempel på, hvor galt det kan gå, hvis man ikke har etikken på plads. Men så siger han pludselig det her. Så vi har rigtig mange muslimer, som desværre, vil jeg mene, ikke har indblik i den grundlæggende etik for, hvordan er man egentlig uenig med hinanden. Hvordan skal man have tolerance over for hinanden i forhold til uenigheder. Man kan ikke bare gå rundt og slå folk oven i hovedet med sin egen mening og holdninger. Man skal prøve at indgå i dialog med folk. Det, som Mufti Hussein siger her, det giver jo egentlig rigtig god mening. Det er almindelig sund fornuft. Det giver ikke noget positivt, at vi sådan går og slår hinanden oven i hovedet med vores egne holdninger. Men jeg vil gerne gøre opmærksom på to væsentlige ting her. For det første, så er det værd at bemærke, at Hussein lægger vægt på, at man ikke skal slå nogen oven i hovedet med sine egne holdninger. Sagen er jo, at Hussein er nødt til at holde sig inden for islams grænser. Derfor så kan han godt stille spørgsmålstegn ved folks egne holdninger, men han kan ikke stille spørgsmålstegn ved Muhammeds holdninger. Det finder vi blandt andet i sur 33:36. Det tilfalder ingen troende mand eller kvinde, når Allah og hans sendebud har truffet beslutninger om en sag, at vælge frit i deres sag. Den, der trodser Allah og hans sendebud, befinder sig i åbenlys vildfarelse. Så ifølge Koranen, så kan du måske nok være uenig med andre, men du må altså ikke være uenig med Muhammed. For det andet, så er det jo i sidste ende ikke et spørgsmål om den sunde fornuft. Det er ikke den sunde fornuft, der afgør, hvad sand muslims praksis er i forhold til mellemmenneskelig etik. Nej, den afgørelse, den ligger jo altså i de muslimske kilder. Og her har Mufti Hussein faktisk et bud på, hvordan man skal håndtere det spørgsmål. Altså profeten, sallallahu alaihi wasallam, altså hvor Guds velsignelse og fred være med ham, har lagt utrolig stor vægt på et meget vigtigt aspekt inden for islam, som vi kalder god karakter. Det er at have en god karakter. Og profeten sagde eksempelvis, at den bedste af jer er den, der har den bedste karakter. Altså den bedste adfærd over for andre. Svaret for Mufti Hussein er altså at følge Muhammeds eksempel og Muhammeds befalinger.
Og han henviser til Muhammeds udsagn om, at de bedste, det er dem med god karakter og god adfærd. Og det er fuldstændig korrekt, at Muhammed han siger sådan. Vi finder det blandt andet i Sahih al-Bukhari 3559. Fortalt af Abdullah bin Amr. Profeten brugte aldrig uanstændigt sprog og var heller ikke overdreven eller oppustet. Han plejer at sige, den bedste blandt jer er den, der har de bedste manerer og den bedste karakter. Problemet er, at i den her type udtalelser, så får vi faktisk ikke en definition på, hvad gode manerer og gode karakterer er. Men det kan vi da heldigvis få et indblik i andre steder fra. For eksempel i Sunan ibn Majah 1978. Og den er altså bedømt til at være sahih, det vil sige troværdig. Det blev fortalt af Abdullah bin Amr, at Allahs budbringer sagde, de bedste af jer er dem, der er bedst mod jeres kvinder. Og det er jo en lille hjælp, men så alligevel ikke helt, fordi hvad vil det nu sige? Altså, hvad betyder det, at man behandler kvinder godt? Jamen, her må Muhammed jo vise vejen, så lad os tage nogle eksempler på, hvordan han behandlede kvinder. Muhammed befalede, at mænd skal betragte deres koner som en pløjemark, som de kan pløje, hvornår og hvordan de vil. Muhammed erklærede, at kvinder var dumme, og at de var mænd underlegne. Muhammed erklærede, at en fraskilt kvinde først kan gengifte sig med sin eksmand, hvis hun i mellemtiden har været gift med og har haft sex med en anden mand, og så er blevet skilt fra den mand. Muhammed havde 6 slaver, og Muhammed befalede, at manden skal banke sin kone på plads, hvis hun ikke makker ret. Det er sådan set bare 5 eksempler ud af mange. Hvis du gerne vil have en uddybning af de her påstande og gerne vil have referencer, ja, så ligger der faktisk en helt playliste her på kanalen. Der er et link i beskrivelsen, og ellers så kan du også klikke her. Og med alle de her eksempler, der står det jo klokkeklart, hvor fantastisk et eksempel Muhammed er. Hvem kan ikke få øje på Muhammeds gode manerer? Hvem kan benægte, at Muhammed er en vaskeægte gentleman? Og hvad siger de lærte så om, hvordan man skal handle, når man får øje på, at andre muslimer ikke adlyder Allah og hans sendebud? Ja, det kan vi blandt andet se i Reliance of the Traveler Q5, som oplister 8 trin for, hvordan man skal gøre. Nummer 1. Man giver en reprimande. Nummer 2. Man forklarer, at handlingen er forkert. Nummer 3. Man forbyder handlingen. Nummer 4. Man påbegynder en psykisk verbal nedgørelse af den person, der foretager handlingen. 5. Man foretager fysisk ødelæggelse af det, som ligesom er knyttet til handlingen. Det kunne fx være at smadre en vinflaske, hvis det handler om alkohol. 5. Trusler. 6. Overfald. Og så den 8. Det er overfald med våben, altså en væbnet konflikt. Hvis du gerne vil have en uddybning af de her trin, så ligger der også for det en video her på kanalen, hvor jeg gennemgår dem. Den hedder Social Kontrol, Frygt og Sharia, og du kan finde et link i beskrivelsen, eller du kan klikke heroppe. Så når Mufti Hussein hævder, at man ikke skal slå folk oven i hovedet med sine egne holdninger, så har han naturligvis ret. Spørgsmålet er bare, om han dermed også mener, at man ikke bør adlyde Muhammeds befalinger om, hvornår og hvordan man så skal slå folk oven i hovedet med Muhammeds holdninger. Derudover så kan vi også prøve at kigge på, hvordan islam forholder sig sådan mere generelt i forhold til etik, især når det gælder dem, der ikke er muslimer. Sura 98, 6-7. Sandelig de, der fornægter troen blandt skriftens folk og afgudstyrkerne, skal være i helvedes ild. Deri skal de altid forblive. Det er de værste af skabningen. Sandelig de, der tror og gør gode gerninger, er de bedste af skabningen. Så muslimerne, de er altså de bedste af skabningen, mens kristne og jøder omvendt er de værste af skabningen. Vi ser noget lignende i Sura 3, vers 110. I det bedste fællesskab, som er blevet frembragt for menneskene, I påbyder det rette og forbyder det forkastelige og tror på Allah. Hvis skriftens folk troede, ville det være bedre for dem. Nogle blandt dem er troende, men de fleste er trodsige. Så igen, så sættes der altså skel mellem muslimer på den ene side og kristne og jøder på den anden side. Og hvordan har de tidligste muslimer så fortolket det her vers?
Lad os prøve at læse fra Sahih al-Bukhari 45:57. Fortalt af Abu Huraira. Verset i det bedste fællesskab, som er blevet frembragt for menneskene, betyder det bedste folk for folkene, når I bringer dem med kæder om handelsen, indtil de tager imod islam. Jo da, det lyder bestemt som rigtig god opførsel. Hvem kan ikke se, at den, der tvinger andre mennesker med vold og magt ind i sandheden, naturligvis har en god karakter. Velkommen til islam.